Ja. Hej, Takken. Hej. Hej med dig. Yay. Det er på grund af min geniale stang. Genial stang. Mustang. Skal du så bare lige ned? Vi kan bare lige lave den der ved den. Ja. Nej, vi skal have en stang for evigt, men ikke ud af det her. Jeg vil have en blå kanin. En blå kanin. Nej, du kan bare springe i vandet. Men vi skal... Nå, jeg skal... Jeg vil have en blå kanin. En blå kanin. En blå kanin. Vi kommer lige op. En blå kanin. En blå kanin. En blå kanin. Jeg vil have en stor blå kanin. Ja, okay. Jeg hugger lige fred. Her putter jeg vores guld i. Jeg hugger 14 guld. Jeg har fået 14 stykker guld. Så putter jeg vores jern i. Har du noget Hvad? ja, nej, kul hjemmefra? Hvad er det? Hvad? Hvad er det? Ja, det skal vi bruge. Søde. Så vi kan lave hus. Nå, kul. Jeg har 64 og 24. Jeg kan, hvor mange har du? De der, har du to de der, hvad nu det hedder? Her er lige en bog. Guld! 13. Jeg har faktisk nu. Nej, jeg har ikke nu. Jeg brugte den her på uld. Jeg har det uld. Ja, giv mig det. Det var en seng. Okay. Yay. Må jeg så få den? Jeg sætter 2. Nej, jeg sætter 1 til dig. Så hugger jeg den. Værsgo. Fuck. Jeg har orange chance. Okay, det her er mine 7, så tager din egen 7. Jeg har ikke nogen 7. Jo, men der er nogle i ovnen. Nej, den der, det er min. Altså, er guld. Den er færdig. Der er ikke mere. Hvordan kommer jeg nu op? Nå, men er guld. Så er den ikke færdig. Nej, det har jeg. Jeg har lige sendt dig kul i. Hey, du kan høste. Jamen, ikke endnu. Jeg har noget, du kan høste. Du får lige det sådan, når du er klar. Må jeg tage min sidste? Så skal Du skal høste. Jeg skal ikke høste. Du skal være landmanden. Jeg elsker bare det hele. Det er mig, der skal sørge for maden. Og du skal sørge for vores ting. Lav lige nu. Så jeg har de sidste. Ja, du skal have resten af guldet. Ej, hvorfor har du hugget fred? Jeg skulle bo her faktisk. Men du kan bare lave sådan, altså sådan... Du er dum nu. Hvorfor? Fordi du hugget fred. Ja, du skulle vide, der ikke er noget træ. Jo, okay. Jamen, nu kan du den sidste. Ja. Så putter jeg noget i. Det var lige 7. Der er flere, der er ikke mere. Det er mit kul. Hey, put det i ovnen. Nej, det er mit. 13. Nej. Nå ja. Nej, for det var mit. Jeg puttede det i. Nej, dit frugt er frugt. Nej. Jo, Jeg havde 14 stykker kul. Giv mig dem. Nå, men jeg havde mange flere. Jeg havde 16. Jamen, jeg brugte mine 14 stykker. Jeg brugte kun 1 stykke inde i ovnen, og du har taget resten. Værsgo, giv mig dem. Nej, det er mine her. Okay, må jeg ikke bare få dem? Det er mine. Ja, det kan godt være, det er dine, men til mig dem. Lav noget lys. Så jeg skal lige se, hvad vi kan lave. Nej, det er dumt. Kan vi lave 2? Nej, kan vi godt lave 2? Ud af 15. Kan vi godt lave 15? Kan vi godt lave, vi kan lave 1 tøj ud af 15. Så skal vi bare bruge noget mere. Hey! Det her sætter vi dato, når vi gider ikke bo her mere. Så sætter vi en dato. Nå, det var stadig. Jeg har faktisk en enorm. Og en tingeling. Et arbejdsmoment. Jeg er level 3, og du er i niveau 8. Du har bare
så mange gode ting, og jeg har ikke nogen. Ja, nå jo, jeg kan gøre guld. Og det kan du også. Du kan også lave guld. Jeg synes ikke, vi skal lave guldvåben. De holder ikke i så lang tid. Jeg synes, vi skal gemme vores guld. Jeg synes, vi skal gemme vores guld til et eller andet. Ja, men jeg har ikke noget iron. Jeg brugte det sidste på den der klipper der. Det var bare dumt. Jeg havde kun 2. Ja, men det var dumt at bruge det til. Jeg har ikke noget. Kom på det. Jamen, du må ikke tage mit. Nå. Nej. Tada! Det er mit værelse. Så du skal bare have det hele. Så har jeg ikke noget. Sådan der. Jeg har et hus nu. Jeg finder min egen grotte. Vores grotte. Nej, det er den der. Jeg finder min egen grotte. Det gør du bare. Hvis du ikke gider. Jeg gider gerne at dele med dig, men jeg vil ikke give dig særlig meget. Et stykke vil jeg give dig. Kom, så giver jeg dig også kun dig et tyndt diamond. Diamond? Nej. Så hvis jeg finder det. Det er noget andet med jern. Det er mega nemt at finde. Og vi skal desuden at spare. Vi har fundet din grotte. Der kan være der jern i den. Nej, det er det ikke. Jeg vil undersøge den. Prøv at grave. Det er ikke noget. Jeg gider ikke grave. Der er nogen, der skal græs. Det er min far. Hey, Bonnie! Jeg har fundet en lille hest. Drik den. Den lille pony, den føl. Prøv at se den. Nej, den bliver så. Vent til, når den bliver voksen. Se, det vil jeg for den får. Jeg bruger det. Ja, jeg kan godt skælde. Kan jeg gøre det? Så får vi en 3. Gør vi? Yay! Nu er det 3, hvis der kommer ind til. Hvis Gustav gerne vil komme ind. Gustav. Ja. Nu er den. Eller Hey, der er Mathias. et. Hvad? Eller Mathias. Eller Jeppe. Ikke Jeppe. Men jeg har Nej, det er kun vores verden. Jeg har masser af ud. Jeg har lige fundet mere. Jeg har 4 stykker nu. Okay, jeg giver op. Jeg kan ikke finde noget. Hvad? Jeg kan ikke finde noget iron i din jummikrot. Hvad sagde jeg? Ikke finde. Man kan ikke finde noget. Jeg gravede også, men jeg kunne ikke finde noget, så jeg gav op til sidst. Nå. Men der er nogen, der siger, at man ikke må give op, fordi det er for pattebørn. Det er kun pattebørn, der giver op. Men jeg er altså ikke et pattebarn. Giver du så ikke op? Jo, jeg gav op, men det betyder jo ikke, at jeg er pattebarn. Og en grot. Så finder jeg bare sådan en her grot. Se. Flagermus! Yay! Det var lille. Det gør kæledyr. Nej, grotten. Jeg dræber den. Nej, du må ikke det søn. Hallo, man kan få ting for den. Hvad kan man få for den? Nu er den væk. Go, dø. Det er ikke for. Jeg fik den. Nu har jeg 17. Den flagermus, den er bare dum. Den er væk. Hvor gik du hen? Nu er vi i en eller anden hule. Grotte. Prøv at se, der ligner som om der er en rev. Det er der også. Men den har ikke noget at vide. Hvis jeg finder noget jern, det må du gerne få så. Okay. Find meget til mig, hvis du finder noget. Nej. Du kan ikke bare sige, find meget til mig. Så. Nej, hvis du finder noget. Hvis du finder noget, så må du gerne have det. Jeg har fundet dig. Men den er godt. Den er ikke noget ved, så den stopper. Okay. Den blinkede. Men var det, der sagde, man ikke måtte sige, men at der ikke var noget ved Der var det. sus. Det var mig.
Nå ja. Ja, den til på den anden vej. Måske verden... Nej, det tager 10 minutter. Så skal vi ikke sige farvel. Lige når vi kommer tilbage i huset. Læg os til at sove. Men ikke op i mit hus. Ikke op i mit værelse. Det er mit værelse. Ja. Så bor jeg bare hernede. Lige her. Mhm. Så bor Vi siger jeg farvel.